Hej. I denne video kan du blive klogere på de mest almindelige typer hovedpuder, samt hvilken hovedpude kunne passe til dig. Nummer 1. Fiberpuder. En fiberpude er en hovedpude med syntetisk fyld, som regel er lavet af polyester. En fiberpude er typisk blød og let. Du får ikke samme støtte, som du gør med andre typer hovedpuder. Men hvis du sover på ryggen eller på maven, er det heller ikke nødvendigt. Fiberpuder er i øvrigt praktiske og hygiejniske, da de kan vaskes mange gange og tørre hurtigere end naturfyld. Fiberpuder er til dig, som leder efter en blød og prisvenlig hovedpude, uden at have et stort behov for støtte. Nummer 2. Puder med naturfyld. Hovedpuder med naturfyld indeholder ofte dun og fjer, men det kan også være materialer som uld, silke og kapok. Puder med naturfyld er bløde, og fyldet er som regel ret nemt at flytte rundt på, hvilket kan være en fordel, hvis du skifter mellem at sove på siden eller ryggen. Naturfyld giver samtidig en rigtig god støtte, mere støtte end eksempelvis fiberpuder, og kan derfor være et godt valg, hvis du foretrækker at sove på siden. Denne type puder er til dig, som skifter mellem at sove på siden og ryggen, eller sover fast på siden og ønsker en god støtte og kvalitet. Puder med naturfyld koster typisk mere end fiberpuder, så du skal have et lidt større budget på dit hovedpudekøb. Den tredje type hovedpuder er specialpuder. En specialpude har fyld af eksempelvis memory skum eller latex. Specialpuder er særligt kendetegnet ved én ting, den høje grad af støtte. Det kan eksempelvis være en model med memory skum, der former sig præcis efter skulder og nakke. Specialpuder er særligt velegnet til dig med en fast soveposition på siden, som har brug for ekstra aflastning omkring skulder og nakke. Find flere råd og guides på vores hjemmeside, eller besøg din lokale Jysk. Vi står klar til at hjælpe dig.